Halløj, og velkommen til. Det bliver en lille hurtig intro i dag, fordi videoen allerede er ret lang i forvejen. Vi spiller først noget creative, hvor vi spiller et dropper map, og så et escape map, og så bagefter spiller vi noget squats. Ish. Hvis I har lyst til at støtte mig, så kan I gøre det ved at gå ind i item shoppen og skrive min kode herop i hjørnet ved at trykke hernede og skrive kønne. Støtter I mig. Der er mange, der allerede har støttet mig, og jeg sætter stort pris på det. Altså, det betyder virkelig meget. Men lad os komme til videoen. Den var op og video. Det I skal vide, det er nu, vi havde kæmpe problemer med den. Ja, yeah. det var ikke fedt. Det skyder jeg i linse der. Jeg har aldrig prøvet det, så jeg ved det ikke. Jeg har heller ikke prøvet det. Har I spillet Minecraft deroppe? Nej. Okay, I har tabt. Godt. Good luck. Åh, jeg skal lige på toilet. Oh my god. Jeg kan ikke gå ned. Der skal hoppes. Wait, okay, jeg tror, at man kommer ned igennem der. Jeg er ondt i øjnene og kigge ned der. Okay, man skal ikke ned i midten der. Ja, nej, det gør sgu. Og der er en lortspil helt nede. Okay. Oh, lo, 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 nu kan jeg se, hvor jeg skal lande hen i det mindste. LOL! LOL! What? Der kalder jeg Hex. Der vil jeg gerne have en dommer til at kigge på den der. Bare land ned på os. Vi griber dig! Vi griber dig! Nej! Totalt meget mig i det map her, kan jeg godt mærke. Og nu er du kommet herned, så skal du bare ramme lortspillet. Nej, bud! Så han skal faktisk respawn og klare den igen legit. Ja. Hvad er det der? Godt, Bimse. Ja, okay, den... Jeg ramte dig. Jeg gik så tæt på. Jeg kan godt lide det, det er selvfølgelig level 1. Jeg struggler gevaldigt. Ja, man skal bare lige have teknikken, Kønne. Den er der nu. Den er der nu. Jeg ved ikke, jeg føler, det er nemmere at hoppe ned fra mig. Den er der. Let's go, kan jeg? Hvad er det her, så? Skal man hoppe på den? Det er sådan en pinball-ting. Holy shit! Ja, de må ikke grine. Og de var også i det der, i dit creation map. Ja, præcis. Den fik jeg fandt, den tænkte jeg, muligheder. Ui. Så kommer man da bare op af. Ah, fuck. Han dør til full damage. Jeg rammer da bare på den igen, du. Hallo? Ah, det holder nok i forvejen, venner. Stille lovligt, ikke? Ah, det var vi. Hvad så der? Ja, jo. Level 2. Hvor? Norsk. Okay, det ser allerede svære udenfor. Åh, oh, mine øjne. Oh my god, mine øjne. Oh, lololololol. Jeg har ikke først forsøg der. First try, mate. Kan vi kick ham der? Han er irriterende. jeg kan mærke, at kønne er den næste, klar. Det tror jeg sgu ikke, du skal regne med overhovedet, men ish. Jeg kan ikke finde ud af, hvor mange lag er der lige der? 8. Ja, der er mange. Nej! Og nej, jeg har sprayet på det i launchpadet. Nu ved jeg, hvor I skal hen. Okay. Sprayet på det? Han har lavet pile. Du kan ikke sætte en marker på det i stedet. Det kan jeg også. Kan I se noget så? Nick. Nick. Remove it. Igen. Nej! Hvordan fuck choker du den der, mate? Jeg holdt da jeg snes af mig, jeg kunne. Jeg snede bakket du hen mod den. Ja. Hov. Oh. Vi har den lige om lidt. Mhm. Ja. Nej. Det der med at slå i luften, ikke? Det er rigtig dumt. Har man en mini? Ja. Jeg slet ikke set. Hvad kan man bruge den til? Fjern sin pæge. Det er faktisk et rigtig smart tip. Det har jeg ikke set før nu. Vi har 3 timer og 40 minutter. Nej, jeg har haft en god dag. Jeg er faktisk afsted over. Indtil nu var den faktisk okay. Jeg havde en god dag. Min aften, den har været forfærdelig. Det værste er, hvis Saki også bare havde været med til at fuck den op, så havde det været okay. Åh, oh, kønne har den. Nej! Det er svært at tænke. Den havde jeg ikke været tilfreds med, den der kønne. Nej, men jeg har en kliff i munden, så jeg overlever nok. Skal du trøste, det spises. Mhm. Tror du, den er brugt få? Åh, få? Du kan ikke tage 3 gifter i munden, kønne. Det gør jeg heller ikke. Jeg skal på kun niveau 2. Nå, pis. Mm. Mange sprays. Jeg prøver lige nye teknik her. Hvor mange pile føler du, at de har behov for? Jeg ved ikke, det er som om de ikke har forstået det endnu. Hvad gør jeg ved det der? Jeg rammer det samme sted hver eneste gang. Hvor satan kønne, ser du ikke vores pile, eller hvad? Kønne, jeg kan ikke engang komme derned, så du klarer den nok. Jeg kan godt se jer. Jeg tror meget, Kønne, hvis vi... Åh, lo, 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 lo,
Så er det med at join vores conga line, køn. Yes! Der er en firkant ad gangen. Hoho. Nu tager jeg den rute, hvor Køller, jeg er. Køller, du sidder og kommer hjælpe mig med at blokke mig. Jeg skal lige finde den største. Ja, ja, GG. Okay, jeg mister i FPS indtil videre. Go! Sådan. Det var meget nemmere. Det var seriøst meget nemmere. Level 3. Fuck. Okay, det ser problematisk ud, det her. Sæt ikke. Kan man ikke gå lige sammen igennem den der? Nej, jeg tror det. What the fuck? Det er sikkert sådan en, hvor det kun er den ene, der er den rigtige. Okay, den kvinde har været igennem på. Ja. Eat mig. Oh. Jeg klarede den sgu da i første forsøg. Oh, isko! Det var sgu da nem. Sgu da isko. Ej! Kæft, de er dårlige, var isko. Fuck, de er dårlige, man. Åh, fuck mig. Ja, det ser faktisk et problem. Tak, kan du ikke lave nogle pile, så ved du? Oh, lukkønne. Jeet. Det fortæller jeg en gifle for, det der. Jeg er klar det med lige gifle til Conan. Så er der popcorn, eller hvad er det her? Nå, nej, den er slet ikke fint. Fuck mig. Jeg klarer den første forsøg. Dagen, hvor jeg ikke klarer noget første forsøg. Let's go. Kan du klare den? Let's go. Du klarede ikke den nemmeste af den første forsøg. Ej, det var svært. Hvem siger? Åh, du skubbede mig. Hvad sker der her? Den tager jeg lige her, så ikke. Hvad er det, man skal lave? Okay, man skal lidt længere ind i midten, så den er helt vejen ned hullet der. Den er virkelig let. Helvede, der er ikke plads til mig det her. Whee! Torsdagen, kvinde. Yeet. Ja, det er lige dig, sgu. What? Og Bimse han prøvede, og Bimse han fejlede. Okay, det var meget. Kom igen, mate. Så han har en eller anden hack, hvor han bare får lov til at overleve på ting og sager. Men klarede du den rent faktisk? Ja, jeg ved bare, hvis man lander på stødtingen, så tager man ikke forlænges. Okay, jeg lader også til, at man lander på stødtingen. Det er en kæmpe vinder at lande på den stødtingen. Du kan bare ramme stødtingen, hoppe i en tank ned, ramme stødtingen, hoppe i en tank. Jeg vil klare den, legit. Ja, vi er ikke sådan nogle hackere her. Lol. Tænker at gøre sådan noget. Se, han tager den helt legit, det er meget bedre. Helt legit. Ej, du gjorde fandme ikke. Disco. Hvad nu? Oh my god. Hvad skete der der? Han blev blokket. All right, den. Fuck mig. Jeg hoppede. Ej, hvorfor stopper min dans? Oh, lo. Fuck that, nice call. Nej, du skal ikke lande derovre. Ja, du skal ikke lande derovre. Ja. Jeg får Mathilda mere og mere på den her. Ja. Ej, jeg har lagt mig lige stille tilbage. Så må vi se. Han er til. Nej. Han er meget ham. Det er også. Det er faktisk ikke lige snart, man skal bare tage det stille og roligt. Nu tager jeg kraftedet med gift med jer. Åh, kønne! Go! Ja. Jeg kunne se den helt over fra den komme. Kalkulere. Kan jeg rejse mig op igen? Hvem så kommer ikke helt vejen op? Nej! Oh my god. Jeg ramte kønne store. Hvad skal der her? Vi skal muligvis vente lidt. Nå, men hvad sker der her? Nå, man kan bare ikke få lov til at se ned, eller? Du kan se lidt af det, derovre du skal igennem. Det er svært. Det er umuligt at komme derind. Jeg kan ikke engang lande inde på pladen. Jeg synes altid, din bouncyball, de hopper 57 gange mellem sig. Det er altid 57 gange. Jeg står. Den klarer jeg på ingen måde, den der. Det var lige ved at lave det samme, som jeg gjorde. Voldsomt tæt på. Det var der skulle jeg lige have ham, selvfølgelig. Neat match. Ja. Den brug skiflede, den er godt lige om lidt. Jeg sparer på dem. Jeg lavede porten også! Ja, kunne lade os hacke. Yeet. Jeg kunne se det der, det var en cheater leader.
Level 10. Det er forhåbentlig sidste. Hvor fanden er Bimsen? Altså, jeg skulle bare lige prøve den, så kan man tage first try'en. Den er ikke svær. Ja, den iser rigtig meget. Det er den nemmeste i hele verden. Ej, den sidste bjælke er så irriterende. Ja. Jeg blev stuck mellem to bjælker i starten, så det var ikke så fedt. Men det er godt til thumbnails, Bimsen, så det er... Okay. Ej. Det er faktisk lucky landing of dropper maps, det vi kigger på lige her. Det er det simpelthen. Okay. Ja. Jeg landte på... Jeg så, jeg landte. Så jeg andet, jeg landte. Jeg er ret sikker, hvad landte den der. Congratulations! And celebrations! Yeah! Knockdown! Yes, jeg er 63 gange, mate! Og der er 100, let's go! Og Isco og Kønne, altså close race. Ja. Men jeg vandt over Isco, så det er fantastisk. Det I skal vide, det er nu, vi har været på plus 500, så. Okay. Jeg tror, vi var over det. Jeg er lidt... Dagen var den. Gamer er langsomt i den store. Her er også en rift. Gamer er langsomt i den store. Okay, så riften er det nok bare tilbage igen. Kæft, det er et lille rør, det her. Der er også bare en rift. Hvorfor tager du den? Jeg har taget den. Den helt lille? Ja, det er skønt. Derfor døren var åben. Nå. Jeg har fundet vejen. Jeg tager lige sådan en coin der også. Jeg skulle jo ikke tage den vej, jeg tog. God tur. Jeg lyder som 20 døgn til at høre mig. Det er bare en samrum. Jeg kommer bare ind igen. Der er sådan noget parkour her, men det var der også en de andre, og så skulle man ikke den vej alligevel, kan jeg huske. Er der også skært her? Jeg tror, man skal bare tjekke alle døren. Hallo, jeg er inde i sådan en, hvor man kan komme op tre forskellige steder igen. Jeg er løbet igennem 20 døre, og så kommer jeg ind til sådan en, hvor man kan launche op. Jeg kender den her vej overhovedet. Har I været inde i alle de døre, der er åbnet? Der var bare en coin her, eller hvad? Der var... Så har jeg lavet en masse parkour, og så er der bare en traps jeg og tror, en coin. Jeg tror, det er den vej. Men den her dør man ikke af, men der bouncer man bare rundt. Det er et bounce rum, det her. Jeg kan ikke komme ud igen. Så kan jeg gætte på, det den sidste. Jeg ved ikke, ranker man ud. Ja, det er nej. Og det med parkouren, det prøvede du kønner eller? Der var bare en coin, og så en masse traps til sidst, så den kan du ikke. Jeg har brugt de her coins på noget. Jeg tror, vi er blevet snydt. Har vi været inde igennem alle? Jeg tror, vi er blevet snydt. Der er en rimelig god vej her i bunden. Di-di-di. Nå, what? What? Seriøst? Hvad nu? Ja, men vent nu lige til Bimsen, han bliver sendt tilbage til spawn. Ja! Hvad for en dør der var det? Den er der sidste dør. Det er ikke en dør. Nå. Hvis jeg siger, det ikke er en dør, er det så bedre for. Ja, jeg har fundet. Og der er en trap også. Er det opad, eller? Nu skal jeg lige, så skal vi ind her. Så skal vi hele vejen op her. Skal vi hele vejen ned der. Skal vi herover? Og her? En til måske? Nej, bare her, tror jeg. Ja, okay. Og så herovre. Hvor fanden kommer ikke igennem det her vindue her? Og så herovre. Hvad er det her? Lololololo. Okay, Bimse, en til venstre mere. Fucking yellow mate. Okay, der hænger et map ind til højre, hvor du skal følge de hvide. Hvad? Der hænger et map lige der, hvor du skal følge de hvide. Det kan jeg sgu da ikke. Du skal trykke på turret for at komme igennem vinduet. Ja, det har jeg gjort. Okay. What? Du skal finde ud af, hvordan den skal vende også, eller hvad? Du starter helt op i højre hjørne. På den hvide. Ja. Nå. Det er meget simpelt. Nå, man skal i hvert fald ikke tage den helt til højre, for der går du bare. Er det ikke bare at bruge den der metode, men man hele tiden drejer til højre? Jo, jeg er hele tiden til venstre. Jo, det er samme. Okay, det var ikke her. Her der ligner, at man kan komme ned, man kan ikke komme igennem, tror jeg. Men mindre, jeg skal hoppe et specielt sted. En, det er ikke det, i hvert fald. 1, 2, 1. Her. Jeg tror ikke, det er der. Jeg føler, jeg er på den rigtige side her, så ikke? Til sidst, for det er noget, jeg finder ud af. Den har vi spillet den anden af dem, ikke? Der var sådan en kode, der stod på væggen et eller andet sted. Så, ja, det er her. Left. Det her. Okay. Left. Right. Okay, man skal lige slide igennem her. Hvordan kommer du over til left til sidst? Ja, det er også skal slide igennem. Man kan ikke komme derover. Selvfølgelig kan du komme derover. Sådan.
Har hun så bare over i væggen, eller hvad? Så er der launchpad med en puslespilbrik. Den vil jeg gerne have. Simpelthen der, jeg ikke lige kan få dig. Oh shit. Jeg forstår det her. Åh oh shit. Der er en lang kode her. 1, 2, 7, 2, 3, 9, 4, 1, 5, 6, 8, 3. Hvad med at skrive den ned? Det kunne måske godt være en god idé. Ej, noget papir. Jeg har noget papir. Ja, det er bare et fake, det der hoved. Jeg skriver det ned. Vi skal ikke bruge det. Så man skal måske bruge... Jamen, jeg tager etteren, så. Jeg skal ikke ned i etteren. Der er no way. Jeg hopper ned i etteren. Okay, I skulle blive sendt tilbage til 5. Jamen, der er jo tal på nogle af dem. Der står 1 over den her. Nå, der kan man så tæt på for dig, Tan. Vil du ikke i etteren? Der er et C. Du bliver trollet. Og der er så 2, C, O, og så 7'eren. Ja. Jeg kan så fortælle dig, at man bliver sendt tilbage til 2'eren. L, C, O, L, hvad var det så? 2 igen. Så er vi. Polo. 3, hvad er 3? Fuck mit liv. Det var nærmere tilbage. 2'eren. Color. Hvilken vej tog I? 9, 4. Hvad er 9, hvad er det? Hvilken vej tog I? Den der. Nå, ja. Color. Nå, det kommer sikkert til at være en af de ting her. Nå, så bliver det nok kold, for det er nok D. Colored is. Og det skulle vi ikke bruge sådan noget overhovedet, sorry. Hvordan kommer man i... Åh, man skal lige trykke det. Colored i 1. C. 5. Så bliver det. C. H. Hvorfor er nogle dør, der skal vi vælge med dem? Det er nok chair eller sådan noget. Nej, jo. Ja. Hvordan er det, man kommer forbi den der trap der? Et. Er det sidste, det er træerne, det er, så det er color chair. Joink! Hvad med I skal huske på, at I skal lige kunne guide mig igennem det der, ikke? Ja. Du skal bare lige sådan lige træde lidt ind, og så bare gå tilbage. Jamen, lige snyde den. Hvordan skulle vi skulle bruge sådan noget, de der levetråd alligevel? Kom du hjem? Nej, det gør vi. Rolig, det er en PlayStation! Fuck. Nu er der et hul her, så ikke. Old MacDonald her der farm. Det er alt for nemt til, jeg tør at hoppe derned. Jeg er stuck. Så kan du godt hoppe ned. Det er simpelthen løgn. Nå, I skal der, der er også et hul herovre. Jamen, jeg skal lige hurtigt gå med den her ice-ting igen. Jeg kan ikke komme op herfra heller. Jo, sådan her. Ej, jeg død. Hvad level er vi på nu? Vi på... Er I kommet til 8, det mener jeg ikke. Hvor er du igennem? Herinde, level 8, det er den vi... Nej, det ser rigtigt ud der. Det er guldtid. Jeg har måske dårlige nyheder ved det næste level. Skal man slide på en masse is? Nej, vi skal måske finde en nål i den her stak. Der er sådan en kæmpe rum, ikke? Ja. Okay, så helt henne til højre side, sådan helt henne i enden, der er en stol. Der er sådan en kontorstol. Ja, gå ind der. Der er ikke noget tal over døren. Jamen, de kommer når... Ja, bare kom ind. Hej, I skal... Halløj. Og kom med her. Skal vi finde et lille ledetråd? Og der er tre døre her. Ja, der er tre døre herhen. Den ene, der er en dartskive på, den anden, der er en fisk, og den sidste, der er en skraldespand. Så I skal skraldespanden ned. Jeg tager den. Hvor den hen? Easy! Gætter du bare, eller hvad? Det er bare 33%, og så er det ikke tilbage til sporet. Hvad for en tog du? Det ved jeg ikke. Skraldespanden? What? Jeg aner det ikke. Jeg valgte bare en. Ja, på den dagen, hvor jeg ikke husker det. Jeg kan ikke huske, hvor rum det er i. Okay, så den 4. Så er det, var det et telt? Det var ikke et var telt. Det en water cooler? Var det en kasseapparat? Det var nummer 3, ikke? Hold det. Jeg tror, 4, det var en water cooler. Ja, selvfølgelig var det det. Nummer 2, det var ikke kameraet. Det var kameraet. Nej. Det var den sidste, så. Det var den, det var den her. Joink. Er det matching room? Jo, det var den her. Jeg ved ikke, men jeg tror, hvis du bruger den forkert, så er det tilbage til spawn. Hvad for noget? Use. Så er der. Nå, nej, jeg ved, hvad det matching room er. Use rift. Nej, vi skal finde præcis det her rum. I et af de herinde. Nå, okay. Ja, det er de også.
Skal vi finde fejl og sådan noget? Hvad skal vi? Hvorfor bare for det rum skal vi finde noget? Det her rum, der lige det rum, står her i, det her rum, der står der i, det skal være præcis sådan. Oh, shit. Den er bundet, den her. Så ligner de alle sammen sådan lidt, okay. Det er ikke den. Nej, skal det være spejl? Spejlet hænger forkert prøve, her. Vi skal lige prøve lidt, inden vi... Hvor er der, hvor der er et spejl? Der er et spejl på væggen over ved... Over den der kommode, under bænken. Ja, det er det også her ved den her. Kan vi ikke tage den fra en ende af, så vi åbner alle dørene, og så kigger vi, om der er spejl i døren? Okay. Så lukker vi bare alle dem, som er forkert. Okay, jeg vil gerne lige se, hvor spejlet er det rigtige. Hvor er spejlet? Lige der. Jeg åbner alle sammen, og så finder vi dem, der ikke er. Det skal være spejl. Okay, der er ikke noget på min skærm, det er sikkert, fordi jeg har lukket perfekt. Jeg sætter dem op igen. Er du ikke set et spejl? Nope. Jeg kan se et spejl. Godt. Den her en, kan jeg ikke se nogen fejl på lige nu. Der er noget stol. Der mangler nogle bøger på den her. Hvor er der en lampe her? Altså alle dem, der er lukket. De er lukket. Bare lad dem være lukket. Det er meget tæt på. Bimse for... Det var ikke den. Oh my god. Jeg huder på den her bimse her. Hvad giver du, hvis det... Hvad giver du, mate? Hvad giver du? Det var... Jo, det er den. Jeg tror, det var den ud, eller hvad? Var det det? Okay, det var hurtigt. Kom væk, klar. Ha! Hvad så? Nej, så. Hvad så? Ja, mand. De sidder og racer inde på mig. Har du en guldskar til mig? Ej. Fint nok her. Død oppe. Men der er en mere. No! På vej ude, Vincent. No! Vincent. Ja. Han er nok, Calamity. Kom igen, min ven. Helt øverst. Den der det træboks. Jeg er som en skin her nu. Blød. Prøv at væske. Helt øverst, der headshotet 6-5 timer. Prøv at væske. Han rører ned. Lidt ned. Han er helt nede ved jorden. Der er en, der sidder lidt oppe, tror jeg. Han sidder og racer herinde. Ja, for sjovt her. Nice. Nåååå. Og der! Efter en bygger. Fuck. Nej! Han tog min rampe! Jeg slår bare nok. Det er selvfølgelig nok. Jeg tør bare ham. Er du rolig, rolig, friendly, rolig, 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 rolig. Det er bare en John, der prøver at trappe dig, mate. Rolig, nej. Bare noget fire gange rundt om ham. Han er farlig, ham der. Hvad har han i fem mand? Jeg ved ikke, hvad han laver. Hallo. Hallo. Jeg er tilbage! Øj! Hej med jer, drenge! Hej! Vi er faktisk ikke i gang med at lave det vildeste klods i vores liv, fordi... Ja, jeg er stadig glad til, at I dør. Jamen, vi er 201, og vi bliver simpelthen ovnet. Han er fandme farlig, ham her. Ja. nu kommer byggen! Jeg tror ikke, han har lyd på. Jo, det har han. Det er lige at reload den her sniper igen. Så laver han. Hvad holder sig der i live? Det var man sige. Giv ham et win, egentlig. Jeg skal lige tjekke efter, Okay, jeg er klar med Google. Jeg har ingen tomat. Det har jeg ikke. Så må I scrolle, det gør jeg også. Det er jo stum. Jeg kan ikke ramme, jeg kan ikke nå at scrolle til side 30 for det. Han dør i storm, for jeg tror, han er. Kønne, vi giver ham et win. Okay. Nej! Tjek nu! Jeg har ikke tomaten. Selvfølgelig kan jeg ramme min tomat. Så tag mig. Boom. Boom. Kæft, han er vild. Så tag vi ind. Der. Nej, stop. Bare det. Bare. I ham vindet. Han er sgu sød, ham der. Han har masser af wins. Han har masser af wins. Han har ikke brug for nogen. Hæft, han har mange wins. Få se. Han har 10 wins. Selvfølgelig har han 10 wins. Så er han bygget ud af zonen i nu, en fucking gamer.
ikke reload. Nej. Oj, oj, oj. Du kan sikkert danse nu. Det var de tre eneste kills. Nej, han danser ikke. Okay. Det er speedo. B2 dance. Hvorfor er der kun én tilbage? Har I lige tabt? Vi vil gav ham, vi vil vinde. Ja, det gør det også. Jeg får da ikke noget på. Ej, vi huser også langsomt. Hvordan er det, man løber hurtigt? Det er sagt i, det er lige dig. Hvad er det bare? Kan I ikke lige komme hen og hjælpe mig? Jo. Jeg tror, du er med. Ej, du er helt nede på blød, du. Mini her, mini her. Ja. Mini? Nå, jeg er bange. Jeg snakkede lidt fra. Ja, men der står to hernede og gokker. Fuck. Hvor er det, vi kommer, Frank? Ha, de kommer nu! Det er også en på køne. Jeg tog en nok. Og den fik mig. Fuck. Ej, jeg kommer til at dø nu, drenge. Nej, nej, den der rampe der, den kommer. De er over øst. Det er simpelthen ulandet, jeg har 0 skud. Ja, jeg løber bare over med i 3. For sat, de er blevet gode til at bygge. Team sniper. Nej, der er ikke nogen våben heroppe. Ej, jeg skal... Åh, oh, nej. Nej, de nakker mig nu, drenge. Jeg sidder bare der hus og lægger ikke våben. Var du henne? Jo, kommer, kommer. Jeg er også ned under mig. Bare sidde helt stille. Ah! Okay, de er lige nede under mig. Nej, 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 jeg smadrer træet! Ah, fik. Jeg kan lukke ham. Jeg drejer bare rundt. Jeg drejer bare rundt. Hjælp! Vindbot. Jeg har lige drejet så meget rundt i mit liv! Knocked. Åbn døren. En der står helt inde ved døren. Der er en længere, der er en inde mod højre, og så er der en lige nede foran. Højre er der ikke noget skørt. Et for B. Skal der tre i vejen? Kæmpe KSB, men jeg kan godt lide det. Men der landede ikke her! Der er en på den kort der. Og der er også en bagfra, der forbi der. To mand bagfra, den ene og en sniper. Jeg kom nemt. Nej, B. Ej! Ej, det er skuldig. Ja, men jeg er også blevet KSB. One siger jeg ikke noget skjold, han nok. Og den anden er helt nødvendig. Oh, one shot om her, han er endet liv, endet liv. Skal jeg, fuck, skal jeg rizze en? Nej, jeg er ved rizze. Nej, jeg rizzer. Der er en, der kommer op til os. Dårlig lyd, dårlig lyd, jeg tog jump han. Fuck. Kom så, det er nævepigerne. Sådan, man! Wait, what the fuck, de har rent faktisk placeret et våben lige der, hvor der var den bug. Et hvad? Okay, oh. jeg skal prøve at samle det op. Ja, yeah. Er det bare for at trolle mig? Hvilken bug? Det er en skattekist. Ja. Skattekist-buggen. Jeg ved, 22, 44 hvid. En, der kommer flyvende ind efter ham. Han har tagget 40 skjold, ham, der kommer flyvende ind. Der er en mere, der kommer flyvende ind op mod dig. Det er sgu også. Det er sgu en banan. Han havde endnu et skattekort, han var sikker på jagt hernede af. Ja, ja, der er en skat med herovre. Jeg skal bare ind til den. Der skal du skat. En nok, ja. Jeg er så dårlig. Han er den sidste. Han døde sgu der. Hvordan fuck er der kun 18 i liv? Ingen idé. Og der er en mere, der kommer løbende hen mod jer, John Ray. Jeg kan godt bygge op i luften, og så få udløsning og flyve. Nej. Det er en nørs. Det er en fodboldskin ramt 4 skjold. Ja, jeg ved. Han er det, han sidder fast derinde nu. Okay, jeg prøver at launch, han er 1 nok. Nice. Og den anden prøver at launch, jeg har blokket launch. Der er en til inden i... Er han ikke? Nice. Han er ikke mere skidt. Ja, han er død. Yeehaw! Det er fedt. Yeehaw! Så er der paraply til free. Yeehaw, det er fedt. Tak skal du have.
Det gør mig bare så glad. Det var godt. Han prøver at få fat i... Han prøver at få fat i Gulbo. Han har boogiebombet mig. Kør det. Held. Det var dig. Han er fedt super bedre. Det er selvfølgelig så heldig. De prøver at få fat i det våben, der ligger dernede. Hvor er det nok vigtigt, det? Nej, hvor er det? Der er balloner, der kommer. Han er low. Han er nok. Der er en til, eller noget. Der kommer noget. Der kommer noget. Det er en, der er ramt. Lyd. Det er en, der lige kommer. Nice. Ja. Han er nemlig clueless boy. Sgu da, bullseye med red shield og det hele. I er med bare tødle. Åh, kommer ind nu. Der er en, der lander herinde nu. Han skal det kort. Ja, der er nok et helt hold, der lander. Fuck, man. Hvad fanden? Nej. Laser ham den ene. Han bare vil skille det rigtigt. Der er en juletøs på mig. Nå nok. Og den sidste. Nå, på mig, på mig. Kommer. Er det bare ulden? Stedet for ulden. Men han var lige oven på det, da han murrede sig inden. Nå! Det er lige her. Det er han. Hallo? Du er en pirat. Is for me. Hvordan? What the fuck, hvordan fanden kan han sætte en kone helt derop? Ja, der er intet HP der nu. Eller han har noget fast HP før. Han må lande op på mig. Ham der flyver væk har 1 HP. Ham der flyver hernede nord har 1 HP. Nå. En her hernede i bunden. Mig. 1 HP død. Der er en her, low. Han er nok ham, fodboldskinder der. Der er en opkommet, de første om, tror jeg. Ja, det var det også. Jeg er blevet bombet. Han er... Øj, en død. Kommer. Der er en død, der sidder helt oppe i boksen. Ja, der er en død. Åh, han ved nu. Ja, syv. Det er en nok. Og det er dig. Der er to i nord. Tre mand ude bag mig. Han er oplevet. Ja. Ja, ramt skør. Ja. Ikke mig. Kan ikke please. Åh, der. Hvor lige ved efter med. Hvor han hen? What the fuck? Okay. Jeg er lige under dig. Åh, så en tæt. Nu panikker. Nu er der panik. Sådan. Det er godt. Det er perfekt. Sådan du. Hvor er ikke nogen, der skrider dig? Nej, det er... Er nogen af jer, der har et bål? De sidste fire år... De sidste tre er heroppe mig. Okay. Det er kæmpe godt. Jeg er sur, så vi har armer. Jeg har minis. Sådan. Der. Jeg kommer også ind over... Han er ramt 38 skjold. Du kan stadig putte med sjøen. En nok over Nordvest. Okay, misser. Det er selvfølgelig ikke. Den har free runnet, den er. Mhm. Han ramt halv skjold. Jeg kan ikke gøre det! Der er et vindue. Jeg har aldrig set nogen penge så meget med liv. Nope. Er du den sidste dame i ham der, er det, ikke? Jo, han er også der. Ja, det er begge to. Jeg ramte ham hårdt. En ned på ham. Nej! Ah, okay. Begge er på free. Jeg ramte ham på to. Okay. Jeg ramte en rimelig hårdt. Han er skørt. En nok. Tak, jeg spiller den altså ikke af mig. Kom tak. Kommer han ud hen? Han skal røse fra stormen. Okay, han er ikke meget lige. Nu er du bare der på holde udkig. Yes. Det vil tjekke ind i en kamp.